fluer. Jeg bygger en væg, så tyk, så tyk. Inderst inde kan ikke lide det. Jeg føler sig slet ikke tryg. Han modtager en nydelig fra et større konsortium, som der sætter plutonium. Han bliver så dum, så dum, så kan I bygge monument for moderne teknologi, så vi kan hygge os med at bruge løs af energi til gang for en samlet monopol industri, så de kan fylde op. Kun et profil og føler os beskidt. Lever på kredit, det